For i virkeligheden ikke, de har ændret sig så meget, men jeg er nok blevet mere bevidst om, hvad mine værdier er, også fordi man i dag taler meget om værdibaseret ledelse, så man kan ikke forholde sig til det, uden også at forholde sig til, hvad synes jeg egentlig selv. Og der tror jeg, hvis man går helt tilbage til min opvækst, så voksede jeg op, som jeg sagde, i et meget tillidsfuldt hjem, og mine forældre viste mig stor tillid, da jeg var meget ung. Altså, jeg fik lov til tit at blive hjemme fra sommerhuset og have venner på besøg og sådan nogle ting, og jeg væltede ikke huset, der skete aldrig noget og sådan noget. Men mine forældre viste mig tidlig stor tillid, og det gjorde også, at jeg var meget åben over for dem med, hvordan mit liv formede sig, hvad jeg gik og lavede. Og det har egentlig fulgt mig, altså, så jeg tror meget på tillid under ansvar, og derfor prøver jeg også selv at lede på en åben måde og give meget plads til, at folk får lov at drive med det ansvarsområde, de har. Men jeg lægger også meget vægt på, at man er ærlig. Altså det med åbenhed og ærlighed går jeg meget op i. Jeg har det meget dårligt med folk, der prøver at manipulere og være meget politiske og sådan noget. Jeg kan bedre lide at møde folk med et åbent ansigt, og det forventer jeg også, de gør i forhold til mig. Så det er i hvert fald to værdier, jeg har, som jeg lægger meget vægt på. Så det med sådan at snyde på vægten, det bryder jeg mig ikke om. Og så tror jeg meget på også at yde en indsats. Altså jeg er selv ret arbejdsom og kan godt lide at have noget at lave, og har det godt med en uge, der har været meget travl, hvor jeg også synes, at jeg har levet op til de ansvar, jeg har taget og drevet med tingene. Det kan jeg vældig godt lide. Ikke for at fylde mit liv med arbejde, men det giver mig tilfredsstillelse og nå en masse og føle, at jeg gør en forskel. Så det er også en værdi i sig selv at få noget ud af tiden, kan du sige. Altså jeg har det meget sådan, at vi lever kun én gang. Altså man kan ikke gøre det om, og det vil være meget ærgerligt, hvis man engang er gået på pension, og man sidder og tænker, jeg forvaltede ikke min pund godt nok, jeg skulle have gjort det anderledes, jeg kunne nok have fået noget mere ud af det. Og det har egentlig altid drevet mig til at leve i nuet og prøve at udnytte tiden, mens man har den. Det synes jeg er vigtigt. Så det her med, at man sidder som 60-årig og tænker tilbage på ens liv og karriere, altså hvordan kan man sikre sig undervejs, at man ikke sidder som 60-årig og tænker, ej, jeg skulle have gjort noget andet? Jamen det kan man jo kun gøre ved løbende at tænke over, om man synes, livet former sig rigtigt. Og det gælder jo ikke kun om, hvad man sådan er blevet til, eller hvor meget man tjener, eller hvor stor en bil man kører, eller hvor stort det hus man bor i. Det må i høj grad være, om man synes, at ens liv former sig godt, og dermed også den balance, man måtte ønske i forhold til andre ting. Det kan være fritidsinteresser, ens familie osv. Så man må selv lave analysen og vurdere for sig selv, synes jeg får noget ud af livet med hvad det så betyder. Og der har jeg valgt at fylde mit liv meget med arbejde, og navnlig de her år, hvor jeg også har det i ved siden af, som fylder godt op, også i fritiden, fordi der følger nogle middage med, og der skal forberedes noget i nogle aftener, i nogle weekender og sådan noget. Så jeg spænder mig selv godt op med arbejde, men gør det også i en periode ret sent som familiefar, kan du sige, hvor to af mine børn er flyttet hjemmefra den sidste af 18. Min kone har et job, som hun er glad for, hvor hun også arbejder rigtig meget. Så der er også plads til, at vi kan arbejde ret meget. Og det gør jo så på bekostning af, at jeg ikke når en masse andet i min fritid. Jeg har bevidst fravalgt golf, fordi det ville jeg ikke have, at jeg skulle gå ud over familien, når jeg endelig havde fri. Jeg har en fiskestang og kan godt lide at fiske med min søn, men når måske jeg gør det 2 gange på en sommer. Jeg har en lille båd, jeg elsker at sejle i, og sidste år var den ude 1 gang, og jeg er allerede spændt på, hvor meget det bliver til i år osv. Så der er jo nogle ofre, man bringer der, og der håber jeg, at jeg lever længe nok til, at jeg også får en lang pensionisttilværelse, hvor jeg så kan få indhentet de ting, og så går det nok, og så er fornøjelsen måske endnu større, hvis man kan sidde i båden og fiske en halv eller en hel dag og tænke tilbage på nogle gode arbejdsår, så tror jeg også, den glæde er der. Men jeg er også hele tiden bevidst om, at man kan jo også blive ramt af en damptrumle i morgen, og så kan det være forbi. Og så må man jo bare håbe, at man i de sidste øjeblik synes, man prioriterer rigtigt. Det kan man jo ikke rigtig vurdere. Men jeg lever sådan, og det har jeg her de senere år lagt mig mere på sinde. Jeg lever også ud fra netop, jeg tror, et af skrækscenarierne for os alle sammen er at sidde i et fly på vej ned og tænke, nu er det nok snart ude, hvor der nok farer mange tanker igennem hovedet på. Ligesom, er det så okay at slukke for strømmen nu? Fik man nået det rigtige? Og der går jeg mere og mere op i også at nå at være noget for familien og være noget sammen med venner og så videre. Netop for ikke bare hele tiden at leve på, om det samler jeg op på, når jeg engang går på pension. Og det tror jeg er
er en ting, der er vigtig, når man er i et arbejdsliv, og også når man har en ledelsesmæssig karriere, at man ret tidligt tænker over, hvordan vil jeg dosere de her ting. Der er mange, der bliver fanget i nogle spind, hvor de knokler og knokler, fordi sådan gør man der, hvor de er, og de kan ikke rigtig se vejen ud af det. Der er også nogle professioner, hvor man bare brænder ekstremt mange timer af, navnlig i de yngre år. Det kan være som revisor eller advokat og andre professioner, hvor de stort set arbejder i døgndrift. Og der skal man tænke sig om, fordi der går jeg meget op i, at årene kommer ikke tilbage. Jeg hørte forleden i radioen et citat af Cicero, der havde sagt noget i stil med, at man skulle leve hver dag, som om det var et helt liv. Det synes jeg egentlig var et enormt godt billede, at man egentlig altså hver dag tænker, hvad skal jeg have ud af den her dag, og lægger en plan for dagen, frem for bare sådan go with the flow, at man bare flyder med. Og der kan jeg sagtens mærke, at da jeg var yngre i de år, jeg var i Coca-Cola, der tog jeg mere bare sådan tingene, som de kom, og havde det skægt med det, jeg lavede, men var ikke så reflekteret over, hvor fører det her hen, og hvad er balancen i livet, og tog bare de arbejdsopgaver, der var. Nu er jeg så betydeligt ældre, end jeg var, da jeg forlod Coca-Cola, og nu prøver jeg at have noget mere balance i, hvordan jeg gør tingene. Det er ikke sådan, at der er bedre balance mellem arbejde og fritid, det er der absolut ikke i øjeblikket, men jeg er nok mere reflekteret over, hvordan jeg gør, og hvilke ting, jeg gerne vil nå. Det kan også være de små ting, en gestus i forhold til et familiemedlem og sådan noget, lige nå at få sendt en buket blomster, eller lige nå at komme forbi og sådan noget, hvor jeg nok i mine yngre år meget hele tiden brugte det som en undskyldning af, jeg havde jo et meget vigtigt job, og derfor kunne folk nok forstå, at det her kunne jeg ikke lige nå. Der prøver jeg sådan at have mere balance i tingene i dag.